Jo, hvad så guys, og hjertelig velkommen til den her video. Som I har set, så har mange folk modtaget en speciel pakke her på seneste, og jeg har selvfølgelig været så heldig at modtage en også. I ved nok allerede godt, hvad der er i pakken, så skal vi ikke bare let's get right to it, ikke? Så ja, jeg blev nomineret. Det kom sgu lidt bag på mig, fordi man havde selvfølgelig håbet lidt på, at man blev nomineret. Men så derfor ikke, de fik de her i fredags, og jeg så ikke fik en. Alle andre fik en på nær mig. Så tror jeg bare ikke, at blive nomineret. Men når man bor i Nordjylland, så er posten lidt forsinket, så jeg håber, man ikke fået den. Men en eller anden grund, så er Guldenis fra Sæby simpelthen. All love til Guldenis, mand. Hvordan kan han få den før mig, hvis han bor mere ude på landet, end jeg gør? Men i hvert fald, guys, jeg blev nomineret, og der er nok noget nysgerrig efter, at nogen har nok set det på Instagram, jeg har lagt op. Men hvis vi lige skal gøre det, jeg har haft pakket ud før, så det er bare lige så ved det på det rene. Men man skal jo slukke lyset, er det ikke det, man siger? God ISO-håndtering på det nye kamera og sådan noget der. Hvis man lige skal gøre det. Så vi kan se årets gamer, hold da op, og så har vi også en mere faktisk, kan man se det. Årets videoskaber også. Jeg forstår det ikke. Det er kommet så meget bag på mig det her. Det er så åndssvagt, fordi altså jeg... Lad mig give en lille forklaring. På min second channel, som I nok ved, jeg har ikke også. Jeg har en second channel, hvor der bliver lavet reaktionsvideoer, nogle gamingvideoer og sådan lidt af hvert. Der er det ligesom, at jeg har kørt sådan med en intro, sådan, hvor der står nominerer Jax reagerer på sig vores serie, og nominerer Jax second som årets rising star. Det er lidt sellout, I know. Men selvfølgelig så er Guldtubens shameless self-promotion her. Kondispons? Nej. Men i hvert fald så, jeg havde sådan, måske lidt håbet på Rising Star som Jax second. Det kunne være lidt sjovt. Det blev jeg så ikke. Fint nok, whatever. Så havde jeg sådan lidt en idé om, da jeg kom hjem og fik at vide, eller da jeg faktisk fik en mail her i, da jeg var i skole i dag, om jeg havde fået en pakke, så havde jeg en lille idé. Okay, måske er årets serie noget, vi kunne få. Eller måske årets beauty og fashion, eller årets vlogger. Fordi det var lidt dem, jeg havde håbet på. Årets beauty og fashion, det tænker jeg nok, what the fuck, Jax, du har jo ikke noget med mod at gøre. Nej, det ved jeg godt, men jeg har fået at vide rigtig mange gange, at folk de elsker min stil, og de synes, det er fucking fedt, at jeg bare går i det, jeg går i, fordi look at me. Derfor vidt mange gange. Så det kunne egentlig bare være sådan lidt, hvad kan man kalde det, sådan bekræftende, at så bliver nomineret i den kategori, og sådan lidt et skulderklap over, at man skal faktisk bare gå i den stil, man har lyst til, fordi der er ikke mange drenge, der går i sådan noget tøj her. Og det kunne måske sådan lidt proof, at det er faktisk cool nok at gå i sådan her, det er faktisk socialt acceptabelt at gå i sådan her, fordi det skal man ikke tro, det ikke er. Det kunne egentlig være cool nok, men det bliver selvfølgelig ikke, og det er selvfølgelig ikke noget problem. Så var der årets vlogger. Jeg har lavet de fedeste USA-vlogs, synes jeg selv. Igen, shameless self-promotion der, men jeg synes virkelig, at mine USA-vlogs, det er de fedeste videoer, jeg nogensinde har lavet. Jeg synes, der er sgu stemning i dem, jeg synes, der er sgu energi i dem, og jeg synes bare, de er så fucking fede. Altså, jeg synes bare, det er f***ing sjovt at blogge på den måde, så derfor har jeg ligesom tænkt, at okay, man kunne måske få en nominering der. Det blev det så heller ikke. Det er heller ikke noget problem. Men at jeg får en nominering i årets gamer, den har virkelig kommet bag på mig, fordi jeg har ikke lavet noget gaming på YouTube. Eller jo, jeg har lidt på min second channel. Og jeg har uploadet en gamevideo det seneste halvanden til to år. Og det var en Fortnite-video, jeg uploadede i går. Altså, det er sådan lidt, så jeg får årets gamer, en nominering til årets gamer dagen efter. Det synes jeg, det er sgu lidt mærkeligt, men det kom lidt bag på mig, folk de tænker sikkert bare, at det er det nye Armin-meme, ikke også? Og det har jeg også sådan lidt selv snakket om, men hvis man tænker over det, Guldtuben er blevet en mere og mere ikke YouTube kun fokuseret show, der er selvfølgelig fokus på YouTube, men de begynder at trække mange flere medier indover. Før sidste år var der Instagram, Snapchat, Facebook. Det er der også i år, fordi årets videoskaber, det kan også være en, der laver video på Facebook, det kan være en, der laver video på Snapchat, en, der laver video på Instagram. Folk tænker nok, det er årets YouTuber, der nominerer en årets YouTuber der. Men det er sådan lidt af det hele. For det meste laver man videoskaber i Danmark også video på YouTube, og ikke kun de der medier der. Men jeg sidder altså 3 timer om dagen, stort set hver anden dag måske. Eller jeg nu er i skole og sådan noget der, men jeg streamer stort set hver dag. Og når jeg sidder og streamer, så spiller jeg måske 2-3 timer. Hvis man tænker over det, jeg spiller vold meget. Jeg synes ikke selv, jeg spiller så meget igen. Men det kan også bare være det, fordi at det er bare det der streaming-rutine der. Jeg bare sidder og spiller, og det er bare sådan, jeg føler ikke rigtigt i gaming. Men jeg sidder og hygger mig med det, jeg har det fucking sjovt med det. Så jeg tænker måske, at det er derfor, at jeg kan være blevet nomineret. Det er jeg næsten også rimelig sikker på, fordi min YouTube har ikke noget gaming. Min second channel, den har. Men det er Jax Style, der bliver nomineret. Det er ikke Jax Second. Håber jeg. Så hvis det er Jax Style, der blev nomineret, så er det altså min Twitch-kanal, der blev nomineret. Og det er altså lidt et eller andet sted lidt fedt, synes jeg, fordi at der er ikke nogen andre streamers. Jeg ved jo, Marcus, ikke også, han streamer jo også, men han har også en YouTube-kanal fyldt med gaming, hvor der kun er gaming nærmest. Så jeg vil sige, i forhold til, at jeg laver intet gaming næsten overhovedet på YouTube, og jeg så alligevel kan blive nomineret som årets gamer, det beviser jo et eller andet sted, at det faktisk er Twitch, og Twitch i Danmark faktisk får lidt anerkendelse. Og det synes jeg faktisk, det er fedt, fordi altså Twitch er der ikke mange, der kender til. Der er sikkert halvdelen af jer, der ikke ved, hvad Twitch er, selvom jeg sidder og streamer på det hver dag. I ved sikkert ikke, hvad det er. Men der, hvor man kan sidde og livestream, ligesom på Instagram, man kan sidde og livestream, men man har meget bedre kvalitet, man har en meget bedre opsætning, men det sådan virker lidt mere professionelt, i hvert fald når jeg sidder og laver det. Og der sidder jeg selvfølgelig ind og gamer det meste af tiden, og det er ikke bare gaming, jeg sidder selvfølgelig også og snakker indover, og så bare sidder og hygger lidt og snakker med folk, der er sådan her i chatten og spørger, hvordan deres dag er gået og sådan noget der. Og bare hele streaming-konceptet, det er ikke en stor ting i Danmark endnu, men jeg synes, at den her nominering her, den giver et lille skulderklap til Twitch. Faktisk, jeg har jo ikke lavet, igen, jeg har ikke lavet nogen gamevideo på YouTube, men jeg vandt den her i, for et halvt år siden, tror jeg. Årets bedste gamer,
Og det var så til Teenage Awards. Men igen, jeg har ikke gamet. Men jo, det har jeg på Twitch, hvis man tæller det med. Og det tror jeg faktisk, vi burde til at gøre, fordi Twitch, altså, at jeg blev nomineret i Årets Gamer, det beviser altså lidt, at Twitch, det er ved at blive anerkendt i Danmark, som det gerne burde blive. Fordi streaming er altså nice. Det er ikke lige så meget på underholdning som YouTube det kan være, men det er lidt mere sådan, det er lidt mere chill, det er lidt mere hyggeligt, det er lidt der hvor du har den der tætte connection til dine følgere og dem der ser med, og det synes jeg det er fedt at man ligesom kan den der direkte kommunikation, fordi man kan også lave en video og så får man feedback på videoen, folk skriver kommentarer, men det er bare ikke det samme, så det er meget federe med den der interaktion der, hvor man kan snakke direkte til folk og hvor de ligesom sender en besked tilbage efter 5 sekunder. Hvad er det jeg prøver at sige med den video her? Tusind tak fordi I nominerede mig i Årets Gamer. Jeg har ikke set, jeg har ikke set en eneste der nomineret mig som Årets Gamer. Jeg har fået nogle beskeder om det på Snapchat og sådan noget og Instagram. Jeg er nomineret som Årets Gamer. Men jeg gamer jo en del, hvis man tænker over det. Jeg sidder og streamer på Twitch hver dag, stort set. Jeg gør det bare ikke til sådan en mega hardcore stor ting. Altså jeg elsker at sidde og game, men jeg gør det bare ikke til sådan en mega kæmpe ting. Jeg prøver mere sådan at lave sådan gaming og så det der med at underholde sådan til én ting, så jeg ikke bare sidder hardcore gamer, fordi det synes jeg ikke er sjovt at se på en streamer der bare sidder kun og gamer. Jeg vil godt have en der ligesom sidder og snakker med chat og sådan noget der. Det er den præference jeg har inden for streamer. Jeg ved ikke hvad jeg sidder og snakker om lige nu. I hvert fald guys, jeg vil gerne sige tusind tak fordi I nominerede mig til Årets Gamer. Det giver ingen mening, mand. Og hvis I afstemningen der er gået i gang nu, så der er selvfølgelig link nedenunder. Og selvfølgelig, hvis I har lyst til at nominere mig, det kunne betyde alverden. Og det er ikke alene et... Jeg sidder og streamer på Twitch i over 2 år næsten. Jeg vil ikke sige hver dag, men jeg streamer i hvert fald hver anden tredje dag eller sådan noget der. Jeg har haft kønnet med streaming i lang tid. Der er selvfølgelig også en masse andre nominerede i kategorien, der har fortjent det uden tvivl. Og jeg synes, det er et pisse dygtigt felt, jeg er op imod. Og jeg glæder mig faktisk til at se, hvordan det udspiller sig. Men i hvert fald, jeg vil bare sige tusind tak, fordi I gider at nominere mig i Årets Gamer, fordi I ser mig vel et eller andet sted som i gamer åbenbart, og det er ikke fordi, jeg ser det som noget dårligt. Det er sgu lidt sygt, at jeg har fået nominering til Årets Gamer, også videoskaber for den sags skyld. Det skal vi også selvfølgelig snakke om, altså det er jo Årets YouTuber, men der er 25 nominerede i den kategori, så det er sådan, hvor specielt er det igen, og det kan man så diskutere, men jeg synes fandme, det er vildt, at der alligevel er så mange, der har stemt på mig, og synes, at jeg er en af de bedste på YouTube, og en af de bedste til at lave videoer ifølge dem. Det er så også lidt et skulderklap, fordi hvis man tænker over, at 25 nominerede i en kategori, det er ikke så svært som nogle af de andre kategorier, men at der er så mange mennesker, der har tænkt, Jackstyle, han er altså en af de bedste til at lave videoer på YouTube, eller bare sådan lave videoindhold generelt. Det er altså, det er pænt mindblowing, og det er altså rimelig lækkert, at jeg har så loyale fans, når der kommer til stykket. Det er fandme sindssygt. Især fordi det er sådan, det er bare de kategorier, jeg lige præcis ikke har snakket om overhovedet. Shameless self-promotion, det virker sgu et eller andet sted ikke. I hvert fald guys, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I så med en video. Afstemningen til Guldtuben, det er gået i gang. Husk at nominere dem, I synes, der fortjener det. Jeg lover, at jeg får et fedt outfit til Guldtuben, ikke også? Og damer med damer, masser af damer. Så i hvert fald guys, tak fordi I så med en video. Husk at stemme til Guldtuben, der er linket nedenunder. Afstemningen slutter den 9. september. I don't know. I hvert fald, tusind tak fordi I så med en video. Tusind tak fordi I gider stemme på mig. Fordi I har stemme på mig. Det betyder fandme meget, guys. Og I overrasker mig gang på gang. Mwah. I er fandme, I er dejlige, mand. Og så skal vi bare... I guys, der er... Det altså, der er Logan Paul fight. Versus KSI. På freaking lørdag. Og sådan noget der, ikke? Fuck, det bliver fedt.